Vi er i ingenmandsland, langt væk fra alt det, vi kender. Måske er det svært at falde i søvn. Måske kan en historie hjælpe og give lidt håb for fremtiden. Måske historien om Nikio og den store samurai. Det er sværdets tidsalder i den opgående solsland. Der er krig i kejserriget Japan. Den gode kejser Yamamoto er ved at tabe krigen til den onde krigsherre, shogunen Sato. Derfor beder kejseren sin mest trofaste tjenestepige om at bringe sit barn i sikkerhed. Og mens paladset styrter i grus, flygter hun gennem det krigshærgede land og gemmer barnet i templet på det ensomme bjerg Fujinoyama, dybt inde i spindelvævsskoven. Her bliver barnet fundet af en gammel samurai, eneboeren Endo, som giver den lille pige navnet Nikio og lader hende vokse op hos ham. Han røber aldrig hendes sande oprindelse, men da Nikio mange år senere opdager, at hun i virkeligheden er kejser Yamamotos datter, overtaler hun Endo til at lære sig krigens edle sværdkunst, så hun kan bringe fred og retfærdighed tilbage til landet. Hvem er du? Jeg hedder Sato-san. Jeg er kun en herreløs gammel samurai.